Nu kommer vi til 4B. Og den er ligesom 4A, bare du også skal bruge din venstre hånd nu. Og den skal du så bruge på din venstre hofte. Så højre hånd, højre hofte, venstre hånd på venstre hofte. Og højre hånd fortsætter med at ramme 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Imens venstre hånd rammer midt imellem. Så det ser sådan her ud. Nu viser jeg lige først her. Vi tæller lige 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu tager vi det lige tæt på, så du kan se her. Nu lader vi det i mine hofter. Okay? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og tager vi det rigtig langsomt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og sidste gang på hofterne, men langsomt, så vi tæller for 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og 1, og 2, og 3, og 4. Godt, så prøver vi med at sige kabum på dem. Så vi tager 1, 2, 3, 4, 1, bum, kabum, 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 kabum. Skal du også kunne